Hej Jacob, du er lige kommet hjem fra Sierra Leone. Kan du fortælle om det? Det kan du tro. Vi er lige kommet en hel delegation fra Play 31 hjem fra Sierra Leone, og det var en fantastisk tur. Vi var blandt andet ude at besøge vores pigeklubber, vi var ude at besøge nogle af vores workshops, og så var vi også til en fodboldkamp mellem to landsbyer, som vi har haft udfordringer med i rigtig, rigtig lang tid. De kom fra to forskellige steder i krigen og har haft problemer lige siden krigen af samme grund. Men denne her gang, der kom de for første gang sammen og havde en rigtig, rigtig god kamp, en rigtig god fodboldfestival sammen med efterfølgende middag og disco. Så det var en stor succes, og det er vi rigtig glade for at komme hjem i bagagen med den. Det lyder fedt. Hvad er næste skridt? Der er mange ting på bedring i Play 31 lige nu. Vi er i gang med at sprede os ret hurtigt, både i Danmark og i Sierra Leone, og for det ikke skal være løgn også i andre lande. Men lige her rundt om hjørnet, der er vi faktisk i gang med at arrangere en fest. Det foregår den 9. marts på Vesterbro på Basement. Det bliver rigtig fedt, og vi håber at se en masse af vores venner, der kommer og fester med os og hjælper os til at skyde vores arbejde fremad.